bare rød rundt. Ja, okay, men imens så filmer jeg bare. Ja, hvad så? Goddag. Du skal bare oprette en konto. Nå jo, det kan de høre, fordi jeg har mikrofonen lige ham. Hun skal bare slet ikke oprette en... Nej, du skal oprette en konto for helvede. Hun skal bare slet ikke oprette en konto. Bare brug den der e-mail, som der jeg har vist dig. Hvis du ved, hvad jeg mener. Nej, det lød lidt for mærkeligt. Hvis du ved, hvad jeg mener. Jeg er bare... Ja. Du stopper. Vent lige. Nej! Hvad? Ja, det virker ikke. Bare prøv. Prøv at den der. Det er ikke en rigtig e-mail, så den kan ikke. Fuck it. Ja, det staves for stort. Ja. Snævelag. Hvad fanden laver du til? Jeg må godt lige ikke på det der. Til hvad fanden laver du? Det er noget forkert. Dun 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 dun. Det er forkert. Nej. Dun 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 dun. Nå, fuck. Har du computeren? Sæt det. Den. Yeah! Og hvad skal så? Og så skal du skrive, hvor du er født. Fødselsdag. Der skal være en falsk en. Det skal være en falsk en. Hvorfor? Fordi du skal være over 13. Så 31. Jeg tog bare 30. Det er 30. Nej, jeg tog den 8. og så februar, så 1990. Nej. Den 8. det er altså 8. Og du kan bare gøre det sådan der. Okay, Og så februar. Og så 1990. Vel, du er en fucking pige. Det hører de bare slet ikke. Land og Danmark. Hører de det, så smadrer jeg, mand. Fly. Ring. Ring. Danmark. Dansk, ja. Danmark. Telefonnummer. Den filmer. Du filmer den? Ja. Vi filmer den. Nej, vi gør ej. Bare roligt det lige meget. De kan godt se. De kan bare ikke se din telefonnummer nu. Her er din telefon. Telefonnummer. Ja, baby. Bare Random. 22, 15, 62, 10. Nu låner min. Nej, det skal spændende. 22, 15, 62, 10. Jeg får 14. 22, 15, 62, 10. Var det bedre? Ja. Tak. Vel, Skyline. hvordan Tia. vil du... Tia. Ja. Så skal det. Sej. Tia, det virker ikke, fordi du ikke har lavet det hele. Adgangskoden. Du skal lave en adgangskode nu. Okay. Hvad skal din adgangskode? Hvad er din adgangskode? Det er 3, 2, 1, 9. Hvad er din adgangskode, du har lavet? Nej, du skal lave en adgangskode. Du skal lave en adgangskode nu. Okay, så bliver det bare det der. Det er 3, 2, 1, 9. Jeg kan logge ind for din. Jeg kan logge ind med din. Så ja, du mangler noget. Den er dårlig. Det er lige meget. Du skal lige skrive den der. Se her, kom nu. E-L-L-E-S-M-E-R-E. Accepter. Din adgangskode er dårlig. Er det fordi der er nogen, der kan telefon til den? Ja. Okay, spændende. For fanden, du må ikke se den. Ja, jeg sender den til dig. 3, 1, se ja. Sådan. Du får den vel. Okay. Hvad hedder det? Oh shit. Sia 0, 1, 0, 2, 1, 3, 4. Kæft. Sia 0, 1. Kan du huske det? Jeg kan ikke huske det. Tia. 0, 1. Tia. Vi laver til 0, 1, 2.
Okay. Okay. Thea 012. Så du ikke kommer til at slæbe det hele, ikke også? Thea 012. Jeg elsker det her. Til Du skriver ikke. Thea 012. 0, 1, 2. Og dit navn, det skal ikke være Thea. Dit navn skal ikke være Thea. Nej, men gider Så fuck ham. Hvorfor er han så dårlig? Okay, ved du hvad? Hvis du gerne vil være dårlig, så tager vi vores e-mail. Så der er ind. Okay. Det er der ingen, der kan gætte, at det er. Nå. Ah. Jeg kan ikke sætte den ind. Fuck. Det er lige meget. Det er fordi, den er dårlig. Det er fordi, der ikke må være sådan noget. Der er caps. For helvede. Må det ikke det? Nej. Velkommen. Den dur seriøst. Er det samme? Nej. Ved du hvad? Fuck dig. Fuck dig. Jeg skriver min Roblox-kode, så den vil jeg helst ikke sige. Fuck nu af. Jeg kan også give dig sådan noget. Nej, min adgangskode altså. TR312. Okay. Hvorfor siger 3, 2, 1, 2? TR32 eller TR3122. Okay. What the fuck? Nå, det er dem, der er ledige. Yep. Fortsæt! Den er der. Thea, giv slip. Og så skal du logge ind. Okay. Thea, det er Thea 3122. Ja, og så adgangskommet. Det er Danny Mus. Sådan, log på. Log op på. Skal jeg hele tiden logge på? Nej, det behøver ikke hele tiden at logge på. Så skal jeg bare Folkens, have dig på. jeg pauser lige videoen. Folkens, jeg pauser videoen. Skal jeg have dig Folkens, jeg pauser videoen. på? Du skal trykke. Fortsæt! Den er virkelig, jeg kan blive. Hun kom til at lave et eller andet fejl. Hun trykker fejl? fortsæt. I det mindste ved jeg da mere end dig. Nej. 3, 1, 2, 2. Thea 3, 1, 2, 2. Sådan. Der er du, jeg kan se dig. Så får jeg det der. Det er den, du har fra starten af. Jeg har sendt dig en venanmodning om 3, 2, 1. Senest gå ind. Ingen samtaler. Du har ingen samtaler. Hvad fanden? Okay, prøv så. Og så prøv lige at gå derind igen. Og så søg på mit navn. Du ved godt, hvad jeg hedder. Der er jeg! Der. Aha! Og så. Acceptere. Ja, sådan der. Nu er jeg online, og så kan vi altid tale sådan. Hvad med? Du er sådan der. Jeg vil så gerne have Lasse med hatten. Hvad? Skal jeg have Lasse med hatten, og Brian har ikke sagt ja til dig. Jo, Lasse med han har han sluppet mig bare igen. Hey, Brian fra Danmark, han har ikke svaret nu, fordi han næsten nok er på. Du skal have et billede til, eller mig for helvede. Det skal være billeder af dig selv. Ja, skift billede. Tag et billede. Jeg smutter lige. Det var ikke min skyld. Jeg skal ikke være med på dit Skype-billede. Det skulle da dit Skype-billede. Jeg tager det. Er du klar? 3. Vent. Jeg synes, Okay. Klar. Tag et billede om 3, 2, 1. Skal du bruge det? Ja. Og se, nu har du fået et billede. Se lige dig, du er bare så sej. Du er et æren. Ja, det. Okay, Thea, du skal hjem for 1 minut siden, så vi snakker over Skype, når du kommer hjem. Lukker det hele ud. Alt. Fanden, nej, ikke luk det der ned. Det spiller jeg kraftigt. Alt. Jeg skal gå
var ikke vel? Ej, jeg vil sige, det var ikke. Jamen, siger... Det var tilbage efter. Det er noget værd, vi snakker så. Ja, jeg tror ikke, det er noget, det var stil eller noget. Det er lige meget, du kan nemt åbne det. Nej, hvad er det? Det er lige meget, du kan sætte... Nå, ja, så. Jeg er på vej! Hun er på vej! Jeg er på vej! On a boat! Med alle tingene på On my road! Oh, you're shitting on my bitch! mig? Hvad? Det er mig. You on my road? Say my face, Sit on my throat? Kasper, har du hele tiden den her hus med skole, eller hvad? Yes. Ja? Fordi jeg ikke åbnede Minecraft eller noget som helst. Det var fordi jeg ikke kunne åbne min taske. Eller Silke. Hvorfor kom du ikke over til mig? Jeg har faktisk lige hjulpet til med en hel masse hackning. Jeg kan hjælpe dig, hvis det er, at du kan komme efter aftensmad. Det kan vi ikke. Ja. Okay. Jeg har fået en Skype, Kasper! Se, hun har det her Skype her. Yay! Og så var sådan, Aha. Det kan jeg se. Det kan jeg se, eller hvad? Det kan jeg se. Er det kan jeg se? De er hoppet, vel? Jeg vil gætte på faren, hvis jeg vil åbne den. Måske. Kunne du seriøst ikke åbne dem? Hallo Kasper, da jeg kom på din dør, før jeg gik over til Niklas, Ja. så var der ingen, der tog den. Men den gik tom ved siden af. Kan man krasse på vinduet? Undskyld. Jeg hørte det ikke, fordi jeg var nede ved skolen, desværre. Men hvis det er, at du kan lege i morgen, så kan jeg hjælpe dig med hackning. Ja, men det var... Jeg kan bare snakke med Niklas. Jeg kan snakke med Niklas nu. Ja, og hvad så? Jeg kan også snakke med Niklas nu. Kan du? Ikke nu. Hey, hvor er det computer, fordi så kan jeg hjælpe dig hurtigt. Den gider ikke åbne til. Jeg kan godt prøve. Nej, Niklas kunne ikke. Morten, slap! Slap, Svans! Jeg kunne heller ikke. Jeg kan nakke dig så. Hvis jeg kan, så kan jeg nakke dig. Hey Kasper! Du sagde, at man få Ja. noget, som jeg selv bestemte. Lad os gå tage en. Vi ses, Kasper. Ja, det er meningen. Det er meningen, du skal sutte på dem lidt, og så bagefter, så skal du slikke dem. If you don't know, now you know. Time to do it again. This is time number 5. I had to warm up a little bit before I do anything. In your face like a can of mace, baby. The foot action in. We're playing horse, so all of us are steadily dying and killing each other. Hey, Cliff. How's it going? Good. How are you? I'm doing well. I'll hug you on camera. Okay, I'm sweaty. They're debating. Apparently, they're playing horse. Oh.